Hej YouTube, Owen Gaming her, og i dag er vi sammen med Flogan Fox. Yep. Ja, og der vil være link i description til hans kanal. Oh, fuck. Og vi har jo så fået vores egen verden her inde på den her server. Og hvor er den nu henne? I'm gonna grief the shit out of this city. Gimme! Ja. Så tager jeg dem her pumpkins. What? Jeg skulle da game mode. Ups. Det var da ikke nogen så. Det er en fail start. Jeg starter sgu i game mode. Nothing. Game mode is... Shit. Oh shit, lag. Oh, creeper. Er man griber? Oh shit, de springer sgu da ting i luften. Nice. Springer de ting i luften her? Ja, det skal vi lige være klar på. Det er fordi vi har det med... Vi spiller på sådan en normal... på sådan en... Fedt YouTube. Ja, på en server, hvor at... okay, what the fuck? Okay, det klipper vi lige ud. Okay, YouTube. Never mind, 2 sek. Okay. Ja, så jamen, jeg optager bare lige videre så. Nå, vi er fuck lag. Sådan der. Ja. Vi fik lige en boks, så vi kom lige et nyt sted hen. Serveren closed. Og så kommer vi et helt nyt sted, men vi gider ikke starte forfra, så vi tænker bare, det kan være at vi finder det der sted igen. Woohoo! Woohoo! Yeah! Men det er sjovt op på. Er det der? Okay, godt. Vi har snydt lidt på en måde, sådan, eller jeg har. Ja, fordi da han spawnede, der var han ved at blive klemt med en... Ja, nej, også bare det der med, at inden for den rigtige multiplayer server, det her, det er sådan lukket verden. Med advertisers alligevel, yay! Hvad advertises? Det vil sige sådan noget som, hi, invite jeres venner. Der nakkede jeg fra en eller anden persons sidste ting. Ja. 3 diamanter og gemte resten. Så hvis han ser den, ledetråd, du får ikke nogen. Ja, det må vi håbe at se. Fordi jeg mener stadigvæk, efter jeg havde griefet, at der var 45. Nej, der var 44. Jeg kan godt lide, at vi sidder og diskuterer om, hvor mange der egentlig var, og hvor mange jeg egentlig har griefet. Jeg tror, jeg holder op. Det tænker vi ikke over. Nå, men jeg på... Har du ikke også tænkt på, hvor mange survival starter ikke med, at man hugger træ? Nej, men det gør man jo, fordi træ, den er... Ja, træ, det er det vigtigste, altså. Ja. Så, nu har jeg Diamond Pickaxe. Woohoo. Du skulle... Nå, du er inde. Hvor fuck i helvede er jeg? Kommer du hen til mig? Jeg har et crafting table. Det er jeg sgu da. Oh shit! Au! Fuck! Lort! Ah! Okay, så. Hygger du dig? Fuck off! Nej, jeg gør! Hvor fanden er du henne? Det spørger jeg også om. Jeg var nødt til at hoppe herned for at få sten og kul. Hvorfor kommer du ikke bare herhen? Der er sgu da masser af sten her. Jamen, har du kul? Nej. Godt, det har jeg. Så shut up. Jo, jeg har masser af kul. Der. Og jern, har du jern? Har du diamond? Nej. Godt. Har du? Ja. Uden du tog dem fra Sebastian? Det kan jeg ikke svare på. De lå tilfældigvis i min pack. Ja, i din chest. Eller chest, inventory. Skråstreg, det ved jeg ikke. Og okay, vi skal altså til at finde os et... Ja, jeg tror vi skal lave den creep hurtigt. Hvis du TP'er til mig, sådan... Det kan jeg jo ikke. Du er bare tilbage. Okay, jeg skal lige TP. Flagton. Okay, der. Oh, what the... Ja, men jeg kan jo mit shit. Jeg har lidt bøffer.
Skal vi ikke bare bygge et dødt hus til at starte med? Kylling, dø! Tak. Jeg er faktisk så, ikke, og jeg er så uncopyright, at jeg selv har lavet mit skin, faktisk. Wow. Hvad siger du så? Hvorfor bygger vi det her lort? Fordi vi kan. Wow, you suck, sir. Ja. Jeg skulle bare lige... Kan du ikke bare lave det? Det flytter. Okay, du får lov til at bygge huset, mens jeg hugger noget mere jord. Sådan er hvad jeg kan. Det var bare sådan, det var bare lige hurtigt, vi skal skynde os ind. Nå ja, der er sgu da monster til, du skulle have en online server 24/7. Skulle det se. Kylling. Kan vi ikke bare lave det til dag, så tænker jeg. Er vi virkelig så ulegite? Ja, altså fuck yeah. Det her. Det her, det bliver The Derp Adventures. Det første. Ja, det er Derp Adventures. Okay, første afsnit, det kommer til at hedde Derp Adventures. Det er afsnit. Det er aftale. Timeset. Det. Så kan jeg ved godt, hvor lousy det er, men altså... Vi er Derp. Altså, jeg tænker på, når vi ikke har noget underjordisk endnu, som er værd og ligesom at optage, så er det jo sådan lidt derp og bare stå inde i et hus og stå der og sidde og snakke om lort og ingenting. Altså. Som om puha. Wow. Biggie. Du siger, man siger. Fuck, jeg fejler til at lægge wood. Ja. Ej, det kunne være så pinligt, hvis jeg ikke sad op til den. Okay, godt, det gør jeg. Shit, der faldt jeg sgu ned i et hul. Jeg kan godt lide, der er bare sådan en stor, eller der er bare sådan en lille uddybning lige ud foran vores hus. Nej, så er jeg sgu da ikke engang nok cobblestone til at lave en cobblestone. Kæft, vores hus ligner lort. Det er da pænt. Ja, må du hvad? Ej, det er lort, siger jeg. Det er lort. Det er lige så pænt som en lort. Det er fucking grimt. Yeah. Hvem har lært dig at lave bygninger, altså? Oh my god. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er god. Jeg kan ikke finde ud af at bygge. Jeg er kun god til redstone. Det skal bare lige siges. At jeg er sådan på et eller andet tidspunkt, så vælger jeg at gå i krig mod dig. Det bliver afsnit nummer 30. Jeg siger, fuck dig, Bent, og så løber jeg. så løber du med alle vores ting. Ja, og så er det ligesom dit job at finde en eller anden ny person, og så skal I kæmpe mod jer. Spoiler! Altså, nej, så tror jeg bare, jeg bruger kill command på dig. Fu. Nej, fuck dig! Jeg tager også lige at prøve det. Du skal ikke tage mit piggy, mand. Din fucking... Jeg er sulten. Det er sgu da skide på. Har du været ude at farme den der pig? Ja, 5 af dem. Fuck dig! Det er din. Nej, jeg kan ikke slå dig. Ej, hvad er det for noget? Lad maden bare spise til du er med, og så lad det ligge det i. Ja, det tænker jeg også. Har du stone tools? Ja, jeg har også diamond tools. Giv mig lige din dia pickaxe. Giv mig lige Nej, what the hell? Hvad står der? Jeg hakker det, men... Nå. Wow, serveren lagde sig. Nej, det var meget lige hakket. Er det her spawn eller sådan noget? Prøv lige, jeg kan prøve lige at gøre noget her. Lol, hvordan kan han skrive herinde? Er vi ikke i et andet world? Jo, det tænker jeg også. Ja, fuck det. Bare ignorer ham. Med din ost. Ja. Lol. Hardcore. Jeg tror, nu prøver jeg lige at se spawn herover. MVZ spawn. Godt spawn set to location. Oh. Wow, backfire døb. So hardcore guy. He's so hardcore. Wait to see that to the next episode of Who is the most hardcore guy. Lol, jeg tror der er en gris der er brændt herovre.
How can you be that hardcore? Ja. Spørg os. Giv mig lige tierpickaxen. Hvor fanden blev du af nu? Nu er jeg sgu forvirret. Hvor er du henne? Nej, men jeg er bare rolig, jeg ved, hvor huset er. Må jeg ikke lige få tierpickaxen? Nej. Jeg skal ned og mine. Jeg tror du ikke, jeg er i gang med. Nu er du herovre. Jeg er nede og mine. Nej, det var sgu da en creeper, det der. Ja. Og det censurerer vi lige. Det prøver jeg lige at sætte sådan et eller andet sort shit over. Ja. Det lærer du. Var det din rigtige? Det har jeg sgu da ingen idé om. Beskyt mig lige. Hvor er du henne? Hvad? Jeg kom til at udveksle dig med en ja. 104... Ja, okay. Jeg tjekker lige. Ja, jeg tænker lige, hvis det er din rigtige, så... der var du. Ja, nu. Giv mig lige dit sværd. Eller den der Iron Pickaxe. Ha! Forkert! Der. Det så du ikke. Run for it! Ej, giv mig den lige, mand! Jeg skal lige ned og mine. Der var noget jern. Jeg tror da ikke, jeg er i gang med. Øj. Ikke et ordentligt sted. Jeg kan godt lide, han sådan rigtig stolt siger, det er din IP. Ja, så det var... Nej, det er ikke min IP. Det er måske hans egen. Altså det er jo det samme som at sige, det er en pind, og så er det en spade. Ja. Altså, jeg var han har ret i, det er som så en pind. What the fuck, hvorfor? Jeg tror måske det der med mining levels, det er lidt at gøre, hvor meget kul og sådan noget man får, når man miner det. For jeg fik lige 2 kul for 1. Wait, what blev... der. Det er fucking røv! Og vi snyder sgu da ikke, efter vi bare vi snyder jo ikke, vi har bare taget det for en dude. For vores faction. Jeg har 25 stykker kul. Fuck det tror jeg egentlig bliver en kedelig episode, efter vi bare går sådan og laver ingenting. Men det gør de. Metal. Ja, det har jeg også godt til lige deroppe. Jeg har fundet meget metal. Hvor? Kom dog her. Lol, jeg har fundet sådan wow. Jeg har givet dig mine jeg har givet dig min stenhak, du kan bare hugge det. Du har du røv? Det har jeg sgu da. Ikke? Det har jeg. Ikke? Altså, jeg åbner min inventory, der er sgu da ikke noget. Skal du så lyve over for mig? Ej, bare rolig. Jeg har selv... Sådan rigtigt. Jeg kender din IP. Nej, det gør du ikke. Altså, godt forsøg, Superman. Men prøv lige at lære at flyve næste gang du prøver. Lol. Ja, det tænker jeg også. Det er jo sådan ret derp, altså. Det er ligesom jeg siger, jeg kan flyve, og så når jeg... Og hvorfor skulle han lige sige, det er din IP? Altså, jeg sad jo ikke... Altså, godt være, jeg spillede lidt smart, men jeg spillede ikke troende. Nej, jeg spillede bare sådan ret derpende. Ja, derp. Men fuck ham. Altså, helt seriøst, hvem kan tage mig seriøst, når jeg kalder dig en ost som det første? Det ved jeg sgu ikke. Altså... Det er jo så det samme, hvis en rocker går hen og siger, din fede ko. Ja, til din mor. Eller en eller anden terrorist går hen og siger, din mælkesnitte. Ja, og så derefter springer lortet i luften, altså. Ja, men det er også sjovt, ikke? En af mine storebrors venner, han var på diskotek. Så sad der sådan en fuld mand ved siden af ham. Og så sagde han, fordi han havde spillet ud over ham en gang allerede, og så sagde han, hvis du spiller ud over mig, så bliver jeg hund med tosset. Så havde han så taget det som trussel. Så sagde han, at vi er 12. Ja. Og det kan jo hurtigt blive 20. Så der er det jo så han var jo så sammen med 2 af hans venner. Og shit, nu får jeg banket ned og kop sikkert. Men i hvert fald så havde de jo så lige været op og... Eller så havde de jo kommet ud. Så havde de så lige ville banke dem. Og så ham der, min storebrors ven, så observeret, som om de har slået ud efter en af hans venner.
Sådan så lige så er dem 3 drenge, de har lige tæsket 12 mænd. Det skulle ikke helt værst. Okay, jeg tror jeg har ikke det, der hedder i nærheden af HP. Jeg har været nødt til lige hurtigt at cave mig inde på grund af den her fucking edderkop ting. Absolut synes det er eller nej. Check. Lol. Episk. Jeg ikke. Måske skulle vi sådan lige det der det var ikke sådan noget vi støj. Wow, nu går jeg psykomod på den, mand. Jeg har en stack og det kunne høres det der. Kan man egentlig godt sådan et for eksempel en eller anden firkantet boks over det der IP shit han skrev inde i Windows Live Movie Maker. Du bruger bare ikke Movie Maker, vel? Nej. Bruger du helt seriøst Movie Maker? Måske. Ej, det mener du ikke, vel? Ej, de sidste par videoer, hvis du ser dem, så har det været Sony Vegas Pro. Men der har de været sådan helt mindre skærmer, og det har været sådan lidt irriterende. Det er fordi du ikke husker at ordne aspect ratio. Det må du nok lige hjælpe mig. Ja, her altså sådan. What the fuck? Hvad sker der for det? Er der en spawner her i nærheden, eller hvad? Shit, nej, nu dør jeg. Det kan jeg godt mærke. Shit. Nå. Nu skriver jeg lige godt, og så skriver jeg back. Fordi jeg kan. Det er det fede. Og så altså, hvis I vil spille med os, hvilket jeg ikke håber, for jeg havde så smed ham han en mærkelig person, jeg optager med et link til det. Der er det der vandligt! Der er ikke nogen, der ser, at jeg står og tæsker zombie eller skeletter og sådan noget i godt mode. Der er creeper! Jeg er blevet sgu da lige invaderet af 10 dyr på en gang. Dyr? For satan. Ja, det er dyr. Gå nu væk, dit fucking lorteskelet. Du er et fucking lorteskelet. Sådan. Jeg er level 9 allerede på grund af det bare lige sådan. Du skal se mig lige nu. Jeg er bare pil ud over det hele. Jeg tror måske lige at komme op. TP Flux Fun. Flux. Prøv at kigge på mig. Prøv at kigge på mig hurtigt. Jeg hyggede mig. Nå, men jeg skriver lige tilbage. Jeg er pigdyret. Hvor er min diamond pick? Den har jeg. May I please get it back, bitch? 2 sekunder. Hørte du det der? Nej, jeg har ikke Jeg låner. Jeg har en langt ned. Du er ikke nær så langt ned som mig. Måske skulle jeg snyde sådan til lidt flere diamanter end. Vi deler bare lige. Er der en monster spawn eller sådan noget hernede? Vi må lige hurtigt få brændt noget iron, så vi kan få nogle iron tools. What the fuck, hvordan spawnede den der skulle der lys ud over det hele deroppe? Når jeg fik lige en skelet. Jeg fik en skelethoved. Vores hus er ikke særlig sikker, for der er ikke nogen dør. Nemlig. This is how we roll. Og totalt usikkert grimt hus. Ja, få for munden. Jeg blamer ikke nogen. Hvorfor har du lavet sådan et lortehus? Oh my god, nu er der sådan taget der TP til mig. Hey, din mor! Jeg var non-famous. Skal I ikke lige vide, at selvfølgelig kommer din kanal i description, eller beskrivelse, eller hvad man siger nu om dagen. Ja, det er gammeldags.
Men han optager sådan og taler på engelsk. Ja, det skal jeg snakker engelsk. Engelsk. Lave. Hvorfor får jeg virkelig bare følelsen af den der... shit! Fuck! Lort! Fik du følelsen af den, eller hvad? Det var sådan, jeg skulle lige så sige... Hvorfor har jeg følelsen af, at den der edderkop har lyst til at dræbe mig, og så bliver jeg skubbet ned til edderkoppen med en zombie? Douchebag zombie. Jeg håber, kender du ikke godt den der taktik, når man er ved den her lava, så skal man lige grave rundt om det for at tjekke, om der er dige. Ja. Jo, det jeg kan ikke lide, at der står en fucking creeper ude foran vores dør. Bare åbn og luk døren, og så bare slå den en gang, eller en gang. Nej, men altså, jeg er på et bjerg, men jeg kan bare se, at der er en creeper dernede. Okay. Det er ikke så sjovt. Jeg kommer lige om lidt. Jeg kommer op lige om lidt. Nu skal jeg bare lige hurtigt tjekke det her. Jeg skal lige se, hvor level er jeg nede i. Ja, level 11. Skal jeg bare lige... Hvor er mit zombie? Au, for helvede! Der er ikke... Man kan ikke sige, hvor er mit zombie. Hoved. Hvor er mit zombie-hoved? Ja, altså, nej, altså, jeg tror han prøvede at sige, hvor er min zombie-rod? Nej, jeg tror han prøvede at sige, hvor er mit zombie-hoved? Ej, nu er der mange, der kommer ind. Hvor er min zombie-rod? Hvor er min zombie-rod? Kender du ikke ligesom i dem der børne-tv? Hvor er min zombie-rod? Fuck, det var før. Der var lige en creeper, der sprang, og så... Jeg fik lige skaden. Jeg skal lige have nogle bøffer. Her. Må jeg ikke lige få nogle bøffer? Vil du have bøffer? Jeg skal give dig bøffer. Så nogle store nogen. Nu blev release count til 2. Server har jeg. Han kan ikke støtte. Nu skal jeg lige se. Så, hey, jeg har sgu også lige 27, og prøv at se, nu har vi lige lidt kul ind i orden. Hvorfor har du et skelethoved på? Det kan jeg. Du har et zombiehoved på? Nej. Bare nej. Nej, hvor nej. Skal vi... Okay, nu har jeg sådan 5 jern. Jeg prøver lige at lave sådan en lille hjelm her. Mate, du går ud og hugger en masse træer. Okay, så laver jeg lige hurtigt en iron pick, eller en iron axe. Måske skulle vi have brugt dem der dige til noget andet end dit formål. Hvad? Det er bare, hvad? Altså, hvad mener du? Det var der, har du ikke lige, kan jeg ikke lige hurtigt få 2 stykker træ, så jeg lige kan lave en axe? Perfekt. Ingen sticks. Jeg så lige for min ubrugte stenøkse. Nej, hvordan skal jeg også sige? Er jeg ikke gavmild? Ja. Totalt. Jeg går ned og hugger os en masse sten. Jeg går lige op og sådan, i forhold til dig, så er jeg bare sådan lidt helt jung. Du er så også sød. Okay. Hullu. Lad det, hvor du er, okay. Yes, jeg fandt loot. Og for helvede, hvad... Ej, det mener du da bare ikke, det der. Lorteskeletter! Jeg kan ikke se nu. Fuck da dig så fucking meget. Jeg tror, vi skal lave noget bedre våben.
Jamen altså, prøv at høre her. Hvis du har planer om at sætte censurering på din video, ikke? Og sidde og strege alt hvad jeg siger over, så kommer det til at lyde sådan habada, beep, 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 habada, beep, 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 beep. Hvorfor gør det? Wow, der var et skelet. Lortskelet punkt. Bank til, hvis jeg ikke er optaget. Den her, den har en enchanted på, det kan jeg ikke få den. Jeg døde. Okay. Det er ikke godt, at jeg spawner i den anden verden. Nej, fuck det. Nå, men jeg tror, vi skal til at runde af her, for jeg skal til at lukke. Nå, men fair nok. Yes, men det har været hyggeligt. Ja, vi må jo lige se, om vi får optaget noget mere. For helvede. Det var en skosløsning. For helvede. Er vi stoppet? Nej. Hold det, klapper! Kriller mig!